Hvordan overlever man i den globale vidensøkonomi? Ved at innovere. Ved at skrue op for kreativiteten og lade de gode idéer få plads. Hej, mit navn er Glenn Polano. Jeg arbejder på SELF, Center for Erhvervsrettet Uddannelse, Lolland-Falster. Jeg arbejder med strategi inden for leisure, eller turisme og oplevelsesøkonomi. SELF vil gerne styrke sine eksterne relationer og bidrage til en vækst i det samfund, som vi er en del af. Bidrage med vores kompetencer inden for uddannelse. Det forudsætter, at der etableres samarbejdsrelationer med de væsentlige interessenter, som virksomheder, offentlige myndigheder, interesseorganisationer, erhvervsfremme og andre uddannelsesinstitutioner. Jeg vil gerne opnå, at SELF Leisure er den nødvendige medspiller i udviklingsprojekter inden for oplevelsesøkonomien. At SELF udbyder kvalitetskurser i hele værdikæden, det vil sige innovation, produktudvikling, forretningsudvikling, afsætning, leverance, service og værtskab. SELF skal sikre, at unge mennesker i erhvervsuddannelser bliver bevidste om oplevelsesøkonomi, om oplevelsesøkonomiens potentialer og dens arbejdsmarked. Det sidste skal være, at mit ønske er, at SELFs medarbejdere leverer excellent kvalitet og er kendt for det. Tak for din opmærksomhed. Har du kommentarer, idéer eller brug for sparring inden for leisure, turisme og oplevelsesøkonomi, så kontakt mig på 40 25 13 48 eller mail glpo@self.dk. Tak. For politikerne er de et led i Danmarks miljøpolitik. For 20.000 danskere er vindmøllerne et levebrød. Og for rigtig mange mennesker i verden er vindmøllerne drømmen om den uudtømmelige energikilde og et renere miljø. En lille gnist. Et enkelt skridt. En simpel handling. Giv plads til de små ting i livet. Det kan være her, du finder den store forskel.